Programmet præsenteres af Oddset. Nemo, i dag fik du din officielle debut for AGF's første hold. Er det ikke en drengedrøm, der er gået i opfyldelse for dig? Jo, selvfølgelig er det en drengedrøm at komme ind og spille med dem, du har set op til, mens du var lille. Men det er svært at være glad lige nu, når kampen endte, som den gjorde. På det tidspunkt, da du kom ind, der stod den stadigvæk uafgjort. Hvad fik du at vide af Glenn, da du skulle ind? Jeg fik at vide, at jeg skulle være modig, gøre de ting, som jeg plejer at gøre, udfordre, når jeg havde muligheden. Hvad var følelsen, da du så endelig kom ind? Jeg føler, at vi havde godt kontrol over, men vi også havde presset på. Så er det bare ærgerligt, at vi lukker sådan et dumt mål ind. Hvordan var det for dig personligt at komme ind og skulle bidrage? Ja, som jeg sagde, det er noget, jeg har drømt om. Det er fedt at kunne komme ind, og jeg vil gøre alt for at gøre en forskel. Men desværre blev det ikke sådan. Så jeg skal bare arbejde endnu hårdere nu. Og selvom resultatet ikke blev så godt, hvad er din fornemmelse her bagefter, efter du har fået din debut? Ja, jeg må være ærlig at sige, at det er meget svært. Og jeg har ikke rigtig noget, og jeg tænker ikke rigtig. Jeg var ærgerlig over kampen inden, som den gjorde. Så jeg tror, at der skal gå et par dage, før jeg er klar igen. Nogle af de andre drenge, Stage, Sarko, nogle af de andre unge drenge også. Glenn, han giver jer chancen. Hvordan er det at få vist den tillid også? Ja, som jeg har sagt tidligere, så er jeg utrolig glad over, at vi har en træner, som der giver chancen til dem, som der arbejder hårdt, og dem han tror på. Og nu har du fået din debut, giver det ikke her ikke mod på mere på træningsbanen for lige at give den ekstra skalle, at det faktisk kan lade sig gøre? Jo, selvfølgelig. At det nu har jeg fået en smag på det, og jeg ved, at jeg skal arbejde endnu hårdere for at komme ind og få mere spilletid og kunne bidrage med noget.